Hej, velkommen til den her video, hvor vi skal kigge lidt på tæpperenseren Extractor Mini fra Big Boy. Jeg hedder Mathias, og Anders er bag ved kameraet. Nå, Anders. Big Boy Extractor Mini. Ja. Hvad kalder de den? Car Upholstery and Carpet Extractor. Ja. Ja. En tæpperenser, oversat til dansk. Hvad tænker du om den? Jeg synes, det er en fed størrelse, og så er den stadig en ekstremt god sugeevne. Ja, altså for størrelsen der, så synes jeg egentlig også, det er en fed lille enhed. Og egentlig noget, vi har også vi efterspurgt. Det er lidt, sådan lidt rundt omkring hos nogle producenter, men der har ikke rigtig sådan lige været noget. Det, der er i det, det er jo, at hvis man som privatperson skal ud og have en tæpperenser, så får man jo hurtigt brugt nogle tusind kroner. Det er sådan noget 3-4.000 i hvert fald, hvis man skal have noget, som der sådan er rimelig fornuftigt. Ja. Og det er måske lidt overkill, hvis man bare gerne vil have fjernet et par skjolder eller et par pletter på sæderne en gang imellem. Så kan man så sige, vi kan godt lige starte med at afsløre prisen. 3-4.000 kroner, ikke også, ikke for Extractor Mini her. Det er selvfølgelig også en slags penge, men selvfølgelig noget mere spiseligt end en stor tæpperenser. Ja. Så lidt mere et produkt fokuseret mod entusiasten, end det er fokuseret mod den professionelle, kan jeg også godt starte med at sige. Arbejder du professionelt med bilpleje, så kan du selvfølgelig også sagtens investere i sådan en her, hvis du har behov for at lave lidt spot-rengøring en gang imellem. Men ellers så vil jeg sige, jamen, så er det et produkt, som der er primært rettet mod entusiasten. Skal vi lige tage de hårde facts? Ja, lad os gå. Det står her på kassen ved siden af mig. Der er 5 meter ledning til strøm, så over i kontakten, og så kan man godt tage den hele vejen med hen til bilen. Så har vi hele vores suge-spray-slange. Det er bygget sammen. Den er på, hvad står der, 1,8 meter. Ja. Så har vi 1,3 liters vandtank herovre i siden her. Og så har vi 1,3 liters opsamlingstank i den modsatte side. Hvad betyder det, 1,3 liter? Er det nok til at kan gå igennem hele bilen? Jamen, det er jo nok til at rense et par sæder og nogle måtter. Ja. Og så, ja, skulle man løbe tør, jamen, så er det egentlig ret nemt at både fylde op og tømme. Når du ser her, hvis du starter herover i den her friskvandssiden her, ja, så er det sådan set bare at skubbe ud her, og så har vi vores tank. Og hvis du kigger sådan lidt, kommer lidt tættere på, Anders, måske, så har vi jo, altså der er egentlig også lidt indikationer på, jamen hvor lidt og hvor meget skal man fylde i den. Jeg har faktisk skrevet her, jamen hvis det er små områder, du bare skal lave noget spotrengøring på, jamen så kan du nøjes med at fylde vand her op til. Nu skriver lige så godt nok solution. Ja. Altså det er noget, altså noget kemi, en eller anden form for tæpperens. Okay. Det kan vi tage en anden snak om lidt senere. Så kan man også med at fylde det ind i, så har man sådan til, du ved, til noget spotrengøring. Ja. Og har man nogle større flader, man skal rengøre, jamen så har de lavet også et blandingsforhold til det. Altså hvor man fylder vand herop til, og så putter man kemi herop til, hvis det er, lad os sige, man skal ordne 3 sæder og 4 måtter. Så er der nok i til det. Men man kan sige, at ellers er det jo gennemsigtigt, så det er ret nemt at følge med i, både hvor meget vand man har tilbage, men også hvor meget vand, der kommer over i den her, kan man sige, hvor er det beskidte vand. Ja, og lad os lige tage den også, ikke? Jamen altså, man fylder simpelthen sit vandprodukt i, og det er sådan set ens på begge tanke her. Ja. Opfyldning og tømning, ikke? Fylder vand i her, sætter på der, trykker ned, så jeg ellers kan finde ud af det. Kom så. Yes. Ja. Hov. Sådan der, så er den på, og modsat vores beskidt tank, ikke? Og der står simpelthen på her, jamen når den er fyldt herop til, så er den fuld og skal tømmes. Okay. Der er også sådan en kugle herinde i på bagsiden, så den følger med væsken op, så den vil automatisk stoppe den. Ja, så man vil have problemer med at suge. Ikke? Yes. Og igen, tømningen af den åbner simpelthen bare her, og så hælder man snavset ud af. Ja. Og skal man lave sådan lidt større rengøring i den, jamen så kan man også skille den ad hernede i bunden. Ja. Og Mathias, man kan vel ikke regne med sådan en til en, at hvis man fylder vandflasken helt op med rent vand, så bliver man ikke helt fyldt med beskidt eller hvad? Altså, der vil jo være noget vand tilbage i sædet, som man ikke får suget op. Så det er jo ikke en til en.
Så der vil jo altid være en lidt tilbage i sædet, som så fordamper, ikke også? Ja, okay. Så man kan nok aldrig nogensinde... Så det skal man ikke nervøs over, kan man sige, hvis det lige pludselig ikke er en til en match? Nej, det skal man ikke. Altså det er jo igen, når man bruger sådan nogle produkter her, så skal man jo sørge for, at når man rengør en overflade, så skal man virkelig sørge for at suge så meget væske op, som overhovedet muligt. Ja. Og nu står jeg jo med den i hånden. Lad os lige prøve at tage mundstykket her. Ja. Allerførst, den er klar gennemsigtig, så man kan se det, man suger op, ja, om det er rent eller beskidt. Så på den måde, så kan man også følge lidt med i lige ens proces, om man skal blive ved med at spraye og suge. Okay. Og hvis man vender den om, så er der sådan lidt nogle børstehår her, ja, som altså samtidig med, at man kører den hen over overfladen her, jamen så er den reelt set med til at berøre fiberne i stoffet. Det skal kompensere jo ikke for, at du måske kan have behov for at stå og knuppe med en børste oven, okay, i stoffet, men det hjælper lidt til. Ja. Og så hernede i bunden her, jamen der er en knap, så hvis man trykker på den, så kommer der simpelthen væske ud af her og ned i stoffet. Ja. Så ser det. Så det er med til, at det vi har over i vores vandtank herovre, det bliver spredt ned, og så kan vi efterfølgende suge op. Ja. Inden vi går over og prøver på bilen, så kan jeg egentlig også godt lige tage kort det her med, hvad skal man fylde i herover i den her vandtank. Fordi yes. Big Boy, de har jo lavet en anbefaling i forhold til, hvor meget vand man putter i forhold til, hvor meget produkt man så skal putte i. Sådan lige helt præcist, hvilket regnestykke de har lavet i forhold til det kan jeg ikke, det kan jeg ikke svare på. Og kemi blandes jo også forskelligt. Jeg vil så sige, min måde at bruge sådan en tæpperenser på, det er faktisk at altid bruge lunt varmt vand herover i den friske beholder, og så egentlig aldrig putte sæbe i. Og det er simpelthen for at undgå, at vi bliver ved og ved med at putte sæbe ned i stoffet og så suge op. Og da vi ved, at vi kommer aldrig nogensinde til at suge alt væsken op i, så har vi måske sæde, der er fyldt med en eller anden stofrens, en eller anden APC. Og så, ja, så kan vi simpelthen have en problematik med, at stoffet det bliver en lille bitte smule klistret, eller i hvert fald kan have en tendens til at suge snavset mere til sig. Så det er jeg egentlig, hvad skal man sige, måden jeg egentlig bruger sådan en tæpperenser her på, og det er lige meget om det er den her eller hvilken som helst andet, jamen det er, at jeg sprøjter min kemi, hvis jeg har behov for at bruge det, sprayer ned i stoffet, arbejder med det med en eller anden børste, pensel, mikrofiberklod, og så suger jeg det op med rent vand, for så er jeg sikker på, at så får jeg al sæben med op, ja, af stoffet. Ja, så det er en anbefaling, at man ikke bruger den her solution ned i. Ja, I må selvfølgelig godt gøre det, altså. Men jeg vil sige, at den metode, som jeg bruger, det virker hver eneste gang. Ja. Og giver mig ikke nogen efterfølgende problemer. Yes. Øvrig betjening. Nu hoppede vi lige over i noget andet. Altså, tænd sluk. Det er heroppe i toppen. Det er til at forstå. Det kan selv jeg finde ud af. Egentlig ganske simpelt. Der er ikke noget, ja, man skal tænde for, at den suger, og noget, man skal tænde for, at den kan spraye. Lige snart den er tændt, så gør den begge dele. Altså spray selvfølgelig. Trykker her på knappen for at få det ud, men ja, det er så også det. Så har vi et bærehåndtag til at bære den rundt med. Så hvis vi kigger her på bagsiden her, ja, så er der en holder til vores strømkabel, som vi kan få rundt om her. Og det er sådan set også lavet til, at man kan have hvad skal man sige, selve den her slange her på bagsiden her. Skal jeg dog sige noget, vi skal jo være ærlige her, så kan man så sige, når du først du har strømkablet op her, som du engang kan, og så folder den her rundt omkring, så er der ikke meget plads til den. Ej, altså det kan godt lade sig gøre, og man kan jo køre den op her, og så måske lige køre den op her, og så ind over her, ikke? Og så kan du tage den med dig. Ja. Og så har du den sådan rimelig organiseret, synes jeg, ikke? Ja. Hvor meget larmer den? Hvor godt suger den? Hvordan bruger vi den? Skal vi ikke kigge på det, Anders? Lad os gøre det. Nå, Anders, du har lige givet mig lov til at snuppe en måtte inden for din bil. Yes. Som der ser sådan her ud. Det er udgangspunktet. Og der sidder selvfølgelig lidt skidt og snavs nede, ja, i. Og altså, nummer et, inden I starter med at rengøre sådan nogle overflader her, om det er sæder, måtter, det kunne også godt være en stol derhjemme. Sørg for lige at støvsuge overfladen, sådan så I har fået alle de her fine snavskorn heroppe af. Ja. Fordi det er ikke det, der er produktets opgave.
Pilotets opgave, det er at rense stoffet nede i dybden for det skidt og snavs, som der sidder der. Ja. Så sørg for egentlig lige at få den banket lidt af, få den støvsuget, og så det ikke er alt de her løse ting her. Det er det, der skal suge sig op af den. Yes. Nå, skal jeg lige finde et eller andet sted at tage noget strøm fra, Anders? Ja, det er noget meget godt. De laver sgu også nogle fede ting, Big Boy, der, synes jeg. Det er sgu meget fedt, ja. fedt mærke at have inde i shoppen. Det er sgu fornuftig kvalitet. Det er jo selvfølgelig produkter i den lidt tunge ende. Ja, det vil jeg sige. Det er ikke foræringspriser. Det er ikke foræringspriser, og det her der heller ikke. Altså, det kan godt være, at der findes nogle billigere alternativer derude, men det er skruet rimelig godt sammen. Så hvis man godt vil have noget, som der ser pænt ud, og samtidig er lidt, selvfølgelig er funktionelt, ikke også, ikke? Så Big Boy-stumperne der, de er ret fornuftige. Nå, Morten her, ja. Anders, hvordan vil jeg gribe den anden? Selvfølgelig støvsugning, den kunne godt tåle en tur, den her. Men ellers så kan man jo så tage en stofrens eller APC, eller hvad man nu engang har lyst til. Nu har jeg den her fabric cleaner her fra Goodstuff, ja. Og man kan simpelthen lige spraye den ind godt ned i stoffet her. Så det er alligevel relativt meget, man kommer på, kan jeg se. Altså, sådan, ja, du er ikke nær med det i hvert fald. Det er også nogle beskidte måtter, du holder. Så har jeg en børste her. Ja. Og sådan den samme type børste, som vi kan bruge til læder. Autolans, ja. De laver en sådan til stof og læder. Yes. Og så er der simpelthen egentlig lige få berørt overfladen her. Ikke? Så kan man jo sige, at det her, der skummer op, det er jo sæbe. Ja. Så det vil vi jo gerne have ud af modden. Ikke? Og man kan sige, at hvis vi bare bliver ved med at suge med sæbevand, altså spray sæbevand ned i, også suge med, så fik vi jo aldrig sådan rigtigt op af. Vel? Og ved at vi skrubber det lidt, så er det jo selvfølgelig også med til at lige løfte noget af snavset fra overfladen. Det er jo derfor, vi gør det, ikke? Det er også ret overskueligt, hvor du ligesom har været, kan man sige, når du lige skummer op her. Ikke? Men ellers er der altså ikke noget hokus pokus i det. Det er jo noget, alle de kan finde ud af. Ja. Så det er jo kun et spørgsmål om, hvor lidt og hvor meget man skal gøre det. Ja. Så skal vi tænde for kalorius her. Og som sagt, jamen, så sidder det bare heroppe i toppen. Over på ånden. Og som man nok kan høre, når jeg tænder for den her, så kan vi to ikke tale sammen. Nej. Men det, som jeg så gør, det er, når jeg tænder den, det er, så sprayer jeg lige noget vand ud over overfladen her, og så bagefter så suger jeg det op. Ja, okay. Så, og det er den der knap her nede under, som du trykker på for lige at... Ja. Okay. Jeg har forstået det, hvis jeg siger. Nu kom det også. Jeg tror også, det kom på kamera lige sådan. Godt lige til at tage kameraet af. Klar nu, Anders? Ja, nu er jeg klar. Man kan jo tydeligt følge med, hvordan snavset det kommer op her, og hvor brunt det er. Ja. Og så er det simpelthen bare, når man kører hen over overfladen, så når man trækker imod, så trykker man på den her, altså sådan, så den, man får den her recirkulation af vandet, at det kommer ned i stoffet, og så det bliver suget op, op i enheden. Og det er sådan, det er den måde, man bruger den på. Ja. Jeg kører lige hele modden, yes. Og så kigger vi på den bagefter. Lad os gøre det. Selvom det er en lille enhed, så mangler den ikke sugekraft.
Man kan selvfølgelig også godt høre, at den snakker jo lidt. Ja. Altså, den er jo ikke lydløs som overhovedet. Nej. Og jo, man kan givetvis godt finde nogle maskiner, som der larmer mindre. De store tæpperen, som vi har, de siger altså noget mindre. Eller også er det simpelthen bare fordi, at den... Altså, vi har 1,8 meter slange her, så vi skal have enheden tæt på os i forhold til nogen, vi kan have stående nede på jorden, som der står bagved. Så det kan egentlig også godt være, at det er måske bare det. Men altså, der er jo rigeligt sugekraft i den her tæpperenser her, også ikke til at få væsken op. Du kan jo se, at jeg kan blive ved med at... Altså, jeg vil sige, har jeg kørt over 2 gange, 3 gange, så har jeg jo nærmest suget al væsken op, og så det der tilbage, jamen det skal jo sådan set bare have lov til at tørre. Ikke? Ja. Nu lagde jeg mærke til, Mathias, der var på et tidspunkt, så kørte du med 2 fingre hen over toppen af den. Er det for at få den sådan ordentligt ned? Det var egentlig bare lige for at eksperimentere lidt, om jeg kunne se, om den sugede mere eller mindre, alt efter, hvordan jeg lige holdt mundstykket. Ja. Fordi du kan se, altså det er jo helt ude i toppen her, så man skal sørge for at holde spidsen ned imod her for at suge. Hvis man trykker sådan lidt bagud her, så vil det faktisk være de her fibre her, du trykker ned i stoffet. Så det var faktisk en meget god pointe, Anders, det der med, at hvis man gør sådan her, så bruger vi faktisk børsten, ikke? Jo. Så man kan sige, det her med, at jeg stod med den her, altså jeg kan godt forstå, hvorfor Big Boy har tænkt sådan det, at man kan putte kemien ned i, fordi så har du børsten her, ikke også ikke til at få... Så du ligesom samler det hele i en. Ja, så jeg kan sagtens, se logikken i det. Så det, du siger, det er, at du faktisk bare lidt gammeldags og så gør tingene på den gamle måde. Du har ikke forstået det der med... Tænk dig, at jeg skulle sige det. Ja, det er jeg nok. Men igen også det der, det er jo hvad man er vant til. Har du aldrig brugt en tæpperenser før, så kan det godt være, at du tænker, det her, det er sgu da smart. Og jeg vil da selvfølgelig putte kemien i, fordi det der er super simpelt og hurtigt. Det der med, at der måske er lidt sæbe tilbage i stoffet, når det tørrer op, og jeg har suget det grundigt op, herregud, det har måske ikke sådan en helt stor betydning for mig, så er det jo bare sådan, du skal gøre det. Ja. Så, ja. Yes. Ja, så løber du tør for vand. Ja, jeg havde bare ikke så meget vand i den i forvejen, så jeg fylder lige i, men det er igen også dermed, at man bare lige åben her, og så kan man hælde vand i her, ikke? Nu det er det jo bare for sådan en Gardena-åbning, ikke? Og så står der hosel op på. Men I forstår, hvad jeg mener. Men jeg synes, du kæmpede lidt med modden derovre, med nogle hår, der sad og lidt... Ja, det er jo igen også det der, når vi laver sådan en demo-video, så skal man huske at gøre det ordentligt. Så, du sagde igen, også, at man skulle støvsuge den, men du gjorde det ikke. Ja, og det er jo igen det jeg siger, det er det, I skal gøre. Det er ikke altid, måske jeg viser det, men det er det, I skal gøre. Så, men det er også bare, fordi vi er så ivrige at få vist de her ting her, så I kan komme i gang med dem derhjemme, fordi det fungerer altså bare super godt. Og du sagde lige til mig off kamera, at du synes, den sugede helt vildt godt. Jamen, det gør den. Altså, det er jo rigeligt, det her. Så du har ikke behov for mere. Og prøv at se her, Anders. Ikke? Bare lige for modden her. Ikke? Prøv at se, hvor meget møg vi fik op af den. Ikke? Også, ikke? Så det er... bemærkelsesværdigt, ikke? Jo. Nå. Har du noget sæde, du gerne vil have rengjort? Jeg tænker, vi tager passagersæde. Ja, så du, så du kan køre med tør numse hjem. Ja, det er nok en god idé. Lad os kigge på det. Ja. Ind i sæderen. Og hvis vi kigger på passagersæde her, Anders, så kan vi se, jamen, der er jo sådan lidt, der er lidt skjolder. Ja. Der er lidt pletter rundt omkring. Ja. Lad os se, om vi ikke kan få det pænt med Extractor Mini. Yes. Og jeg gør egentlig lidt det samme, som jeg gjorde før. Altså tager min kemisprayer på, og så knupper oven i det med min børste. Ja. Og ja, men altså igen, der er det med, hvis du bare laver en, lad os sige, du laver en let rengøring, så behøves du måske ikke at bruge kemi, så kan du måske bare bruge vand, ikke? Ja. Og der, hvor jeg kan se, der var lidt, lidt pletter, tager lige måske lige... sprayer min kemi sådan lidt mere intensivt på der. Okay. Fordi så har jeg nemlig lidt mulighed for lige at hjælpe det lidt med min børste. Ja. Lige for at få knuppet det fri, ikke? De her tæppe stofrensprodukter. Nu skal det jo ikke blive en guide i, hvordan man rengør sæder, men de her tæppe stofrensprodukter her, jamen, de kan hjælpe, eller de kan fjerne sådan de mest sådan organiske baserede pletter, det vil sige alt det, som vi spiser. Er det sådan oliebaserede pletter? Altså for eksempel, hvis det er et eller andet, vi har stået op af noget
en hængsel eller her har været sådan noget olie og fedt. Ja. Så det er ikke altid de her produkter her, de kan fjerne det. Så skal man ud og eksperimentere en lille bit smule. Prøv at se, hvor meget egentlig også bare de her knubber i det. Prøv at se, hvor meget snavs jeg egentlig får knubbet op af fiberne på, ja, på stoffet. Man kan se, og det kunne man faktisk ikke se før. Nej, det kunne man ikke se før. Men bare lige der, jeg lige berører stoffet, ikke, så kommer det bare ud af. Ja, lad os prøve at få suget alt det her op. Således der, Anders. Så fik vi lige kørt stoffet over en tur. Og når jeg mærker på det nu her, så er det selvfølgelig fugtigt. Sørg for, at når I suger til sidst, sug sådan, så I kan se, at nu kommer der ikke mere væske op i her. Når der ikke gør det, jamen, så kan I ikke gøre mere. Og så skal man sådan set bare lade stoffet tørre naturligt. Ja. Og det kan man gøre ved at lukke dørene i bilen, og så eventuelt lige rulle vinduerne et lille bit stykke ind. Og så selvfølgelig stille den ind i garagen eller carporten, og hvis det er om sommeren, jamen, så kan man jo selvfølgelig godt have den stående udenfor, sådan så at væsken her, den kan fordampe og komme væk. Yes. Og det er vigtigt, at man sørger for at lave den her udluftning her, fordi hvis man ikke gør det, så sætter væsken sig bare som duk på indersiden af ens ruder. Så man kan se, men det gik jo egentlig rimelig nemt, og nu kan jeg se her, nu er sædet her vådt, og når overfladen den er våd, så gør det også overfladen mørkere. Ja. Så man kan sige, lige nu her kan vi ikke helt se, om vi har fjernet alle pletterne. Der er måske en lille bitte smule tilbage her, men jeg kan i hvert fald se, at nogle af de her striber, der var herover, det synes jeg, det er i hvert fald blevet noget pænere. Ja. Nu ser overfladen i hvert fald noget mere sådan jævn. Intarligt ud. Ja. Ja, så det virker jo nemt. Ja, simpelt og lige til. Og det er også det, som der det fede ved maskinen her, det er, at det her det er noget, som jeg tror, alle vil kunne finde ud af. Og ja, lige til at springe ud i. Vand i den ene tank, og så bare derudad, ikke? Mathias, nu har vi brugt den til modder, vi har brugt den til bilsæder. Hvor kan vi ellers bruge den her? Jamen altså, hvis vi har nogle stole inde i vores hus, f.eks. i vores stue, vi har nogle... Vi har enten noget sofa eller noget stol med noget stof med overflade på. Det kan vi selvfølgelig også bruge til at rense med. Til teorien kan vi også bruge den til tæpper, i og med at det er en tæpperens. Ja. Det er klart. Altså, det er jo klart nok, når vi har et mundstykke, der har den her størrelse og den kapacitet, det har. Nu fyldte vi den jo... Hvad fyldte vi den op med vand, ikke også, ikke? Fyldte vi den nok op hertil, ikke også, ikke? Så der er vel røg... 200 milliliter ud, ikke også, ikke? Så jeg vil sige, kapaciteten er selvfølgelig alt efter, hvor beskidt sæderne er. Så tror jeg egentlig, at man kan ordne alle sæderne i en bil uden problemer. Og måske også lige tage et par modder med. Og igen det der med, skal du have noget ekstra væske på, jamen, så er det jo ikke svært, at man bare tager den her af. Og putter noget ind. Det er ikke mange minutter ekstra, man skal bruge på lige at lave en opfyldning. Og igen... Vores beskidt tank her, ikke også, ikke? Den blev altså ikke bedre af, at vi ordnede sæde. Nej, det gør også, ikke. Så altså, man kan komme rigtig fornuftig
rundt i bilen med den her lille enhed her. Yes. Det var Big Boy Extractor Mini. Lad os høre, hvad I synes om den nede i kommentarfeltet. Selvfølgelig, hvis I har nogle spørgsmål til den, som vi måske ikke fik besvaret her i videoen, så skyd gerne afsted hernede under. Det tror jeg, det var det, vi kunne sige om den, Anders. Var det ikke det? Tror jeg også. Yes. Tak fordi du kiggede med den her video, og vi ses i den næste. Hej.